buongiorno. Non ci riesce neanche ai funerali. Si sa, noi del sud. Det er ikke uden en vis glæde, at vi står her i Bella Sky, som er det store hotelarrangement ude ved Bella Centeret. For et par år siden, mens der var corona, der havde jeg en fornøjelse af at løbe morgentur med en fyr, der hed med Bella Sky, og han sagde, at de overvejede, om de nogensinde ville åbne igen. Corona er væk, det er åbnet igen, og lige nu danner Bella Sky baggrund og er venue for en lancering af Ferraris nye, store, spændende bil, der hedder Puro Sangue. Det betyder det rene blod, eller vi kender det fra hestesporten som fuldblod. Man må helst ikke sige det, og det er fornemmelsen, at Ferrari helst ikke vil have, at man siger det. Men det minder lidt om det bilkoncept, vi alle sammen kender som en SUV. Det er altså en relativt stor, relativt høj, relativt lang, relativt bred bil. Det er en 12-cylindret, 6 liter, 725 heste, gigantiske bremser og en meget avanceret elektrisk affjedring, som de har gjort ret meget ud af at fortælle om inde ved lanceringen. Når vi er gået herude i lobbyen, så er det primært fordi, der er en discjockey, der spiller sindssygt høj musik, men sekundært fordi, vi er så heldige, at der her holder en 250 GTE, som lidt har slægtskab med den, for det her var nemlig også en Ferrari med bagsæder. Og det, der kendetegner Puro Sangue, er, at det er den første Ferrari i Ferraris historie, som har bagdøre. Så der er altså tale om en stor bil, en høj bil, lidt høj affjedring, fire døre og fire sæder. Nogen vil kalde det SUV. Vi vælger at være høflige her, fordi vi er gæster, ikke at kalde det en SUV. Det er en Grand Tour med lidt frihøjde og masser af muskler. 725 heste, forestil jer det. Når man står og kigger på den, så kan man ikke lade være med at blive fascineret af en masse sjove vindtunnelagtige ducts og kanaler. Ved første øjekast ser det ud, som om der er skærmkanter, men i virkeligheden er det to sæt skærme. Man kan få hånden ind mellem dem, og der kan løbe luft ind og køle bremserne og komme af med og komme til. Det er meget avanceret. Men den allerfedeste feature, som jeg som motortoss er blevet så forelsket i, det er, at den har suicide doors. Og suicide doors vil man også kalde coach doors, eller altså døre, der er hængslet bagved, i stedet for som næsten alle biler foran. Fordøren er selvfølgelig hængslet normalt, men bagdøren er altså hængslet som coach. Og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg kan sammenligne det med bedre end John F. Kennedys bil Lincoln Continental, hvis I kan huske den. Når man ligesom går hen til den, så åbner dørene sådan her, og det er som om edderkoppen siger, kom ind i min hule til den lille flue. Jeg måtte google mig til, hvorfor det hed Suicide Doors, for der var en, jeg talte med, som spurgte, hvorfor er det egentlig Suicide Doors? Og vi skal altså helt tilbage til biler, var en slags hestevogne med motorer, typisk på et lille jernchassis med et karosseri af træ og nogle plader. Og dengang, der var det meget almindeligt, at dørene var hægtet bagpå. Men så kunne der ske det, fordi bilerne ikke var stabile og ikke havde torsionsstivhed, at hvis man kørte over et bump, så kunne døren springe op. Og hvis man kører fremad og har luftpresset på en dør, der er fronthængsel, så gør det ikke så meget. Så rækker man ud og smækker den igen. Men hvis det sker med en dør, hvor dørene er, eller med en bil, hvor dørene er hængslet bagpå, så svinger døren jo op på grund af fartvinden. Og for så at lukke den igen, så skal man læne sig ud for at få fat i den. Og det er der begrebet kommer fra. Det blev simpelthen vurderet at være for farligt. Ergo navnet Suicide Doors. Men I, der følger med i Entourage eller har set John F. Kennedy kom glidende afsted på den berømte dag i den berømte bil, den sorte Lincoln Continental. I vil kende til Suicide Doors. Nu ser vi det altså igen i Ferraris Puro Sangue. Vi har gået rundt derinde og fået lidt stemningsbilleder, og Nora har filmet nogle detaljer. Og jeg håber, at I har en oplevelse af, at I ligesom er blevet inviteret med ind i det fine selskab. Det her, det er noget Ferrari laver selv. Det kommer direkte fra Maranello. Forestil jer et kæmpe kursus, et kæmpe cirkus, et kæmpe arrangement, som kører rundt i verden med deres lastbiler og sætter det her show op. Forleden var de i Paris, i morgen skal de til London, i sidste uge var de i Frankfurt, og i dag er de i København. Og tænk en gang, vi har fået lov at være med, og nu er I også en lille bitte smule med. Puro Sangue er en sjælden bil. Det er ret interessant, at man laver en lanceringsmodel in this day and age med en 6 liter 12-cylinder motor. Giv vide, hvor lang tid de får lov at lave det. Men når den er der, så skal vi nyde den. Vi forventer, der kommer et sted mellem 50-60 biler til Danmark, og de er allerede for længst disponeret og booket og købt og solgt. Og der går nogle mennesker rundt herinde og kribler og krabler og glæder sig til det. Det eneste, der mangler, synes jeg, det er et par tagbøjler og nogle vinterdæk, og så afsted på skiferie. Velkommen til Puro Sangue. I får lige et lille kig, og så siger jeg tak, fordi I rejser med. So finally on the stage.
Noi del sud, senza motori inermi, si sa, noi del sud viviamo il mondo a remi fermi, testimoni del principio elementare, che riposo alla controre, sacro pure alle campane. Si sa, noi del sud, ci racconti con la storia, si sa, noi del sud abbiamo corta la memoria, nel giorno della festa ricerchiamo tra la folla quel sorriso che brillava ad ogni giro della giostra. Se togli spazio alla tenerezza, resta il silenzio di un condominio anonimo, porta pazienza al conformismo, io preferisco il cuore della libertà. YouTube er en troløs og flygtig elsker, men hvis I gerne vil være med i hulen, så gør mig en tjeneste. Tryk på det, I kan trykke på. Subscribe, like, del og vigtigst af alt, send en kommentar. Forestil jer det er en slags Formula TV brevkasse, og hvis I sender en kommentar, fordi I kender en, der har en bil, eller I selv har en bil, eller I har set en bil, eller der er noget, vi spørger om, eller noget, I mangler, eller noget, I vil have mere af, så lover jeg at svare. Tak fordi I kigger med.